Hej folkens. Har I YouTube til Kontrafon? Ja, jeg har Paul med i dag. Og vi vil spille lidt Palmercraft. Og det går vi så i gang med. Er du inde på det, jo? Jeg ser Peter. Nå, TPA bloggen, det er så værre. Jeg er nødt til at gå hen til Warzone for at teste. Ja, du er nødt til at gå ind. Nå, har du TP'et? Eller hvad? Paul? Hallo? Hør mig? Kan du høre mig? Ja, jeg forstår dig. Det er Diamond. Ja, godt. Nej, jeg mener, at du har... Ja, jeg har fint. Ja, I har. Nej. Hvad har du en faction? Om jeg har en hvad? En faction? Ja, sammen med Nora. Hvad hedder de? Det ved jeg ikke. Her. Hvor er du henne? Kom tilbage. Nå? Er lige bagved? Ja, der var du. Her. Man kan ikke starte. Tak. Jeg kan lige se, hvad der min faction her. Det er X The Smileys. Smileys? The Smileys, ja. Må jeg gerne tage den pickaxe, der er dernede? Den har jeg taget. Du har, ja, okay. Ja, det må du gerne. Skal vi tage hen til spawn og løbe lidt væk derfra? Nå? Nej, det skal let igen. Det der hele tiden prøver at dræbe mig. Så dø. Jeg skal du invitere mig til faction. Hvordan gør man det? Du skriver lige. Ja. Du skal ikke tage punkter med. Du har pilesiddende. Det er en kontinuitet. Ja, det er godt. Har jeg en pil siddende i hovedet? Ja. Nej. Au, hvad slår mig? Det var ikke mig. Paul? Hallo? Det er det, der er forstået. Du skal ikke lige tage punkter med. Nå, T-skrådstreg. Prøv lige... Skal jeg begynde mig? Har vi om det? Så kommer Tobias. Er du her stadig, Paul? Ja. Jeg har lige fundet en masse guld og jern. Ja, det var faktisk nu, vi lagt mærke. Og en grotte, kom. Følg efter mig. Og jeg har inviteret dig. Jeg ved, hvad det er. Kom. Og der er du. Jeg er hernede. Du går deroppe. Nej, jeg er hernede. Herovre. Jeg har lige fundet med en masse Hvor har vand. du fundet meget jern? Ja. Jeg har fakler. Jeg har fakler. Okay. Så du lyser det op, eller hvad? Du skal lidt lys. Endelig. Så vil jeg lukke lige. Ja, lige om. Så tilbage. Okay. Jeg skal lige klæde om til træning. Så jeg skal snart afsted til træning. Hvad? Jeg skal snart afsted til træning. Men jeg lægger ikke på. Nej, jujutsu. Ja, det.
Jutsu, eller hvad siger du? Jujutsu. Fint. Forvirret til Du kan lige få 7 fakler. nu lægger det til lidt. Tak. Jeg sætter lige videoen på pause, så vi kommer tilbage lige om lidt igen.